Vi kigger på tre forskellige kerner. Vi har en kobolt, en kobber og en galliumkerne. Og vi bliver spurgt om, hvilken af de tre kerner, der indeholder flest neutroner. Og det kan vi se ud af den notation, der er herhenne. Det er sådan, at det tal, der står heroppe, det kalder vi nukleontallet. Og det fortæller os, hvor mange kernepartikler, der er inde i kernen i alt. Og tallet, som står hernede, det kalder vi protontallet eller ladningstallet eller atomnummeret. Det har altså flere navne. Det fortæller, hvor mange protoner der er i kernen. Og antallet af protoner er også det, der afgør, hvad det er for et stof herhenne. Så når der står 27 her, så er det kobolt. Vi behøver faktisk ikke at skrive navnet her, fordi der er kun kobolt, der har 27 protoner i kernen. Ligesom der kun er kobber, der har 29, og gallium, der har 31. Så det er altså, man kan sige, det er det vigtigste tal et eller andet sted. Det er det, der afgør, hvad det er for et grundstof, vi har med at gøre. Men tallet heroppe fortæller altså så indirekte, kan man sige, hvor mange neutroner der er, udover de protoner her, der er. Og det vil sige, at det er et spørgsmål om at trække de to tal fra hinanden. Så lad os prøve at gøre det. I det her tilfælde, der vil vi få 33 neutroner. Simpelthen fordi, at vi ved, at der er 60 kernepartikler, og de 27 af dem er protoner. Så må resten være neutroner, det vil sige 33. I det her tilfælde, der vil vi få 34, for det er forskellen på de to. Og i det sidste tilfælde hernede, der vil vi få 32. Så svaret må blive, at det er vores kobberisotop her, som har flest neutroner.